Hvordan synes du det går med dine tænder i dag? Ja, det er sådan op og ned, op. Nå, okay. Op og ned. Okay. Hvad hedder det? Jeg har blødninger fra tændekød, men ellers... Nå, du har blødninger. Havde du også det sidste gang? Ja. Okay, men kan du mærke, at de har sket nogle forvandlinger fra sidste... Altså, Nej. altså, Nej. Ikke nogen. Nej, ikke Nå. sådan. Okay. Det jeg tænker om... blandt andet, det er, at vi skulle måske lave en tandborstning-instruktion Yes. for dig. Altså, jeg viser dig, Yep. og du viser mig også, hvordan du borster dine tænder. Så kan vi finde ud af måske, at det er noget forkert med din teknik, med din tandborstning-teknik. Yep. Yes. Okay, så hvis du viser mig først, Okay. hvordan du normalt plejer at borste dine tænder. Ja. Så. Ja, det er ligesom de på dine tænder, ikke? Og så skulle du... Og så starter jeg. Okay. Det jeg kan se der, for eksempel, det er, at du rører meget ved dit tandkød. Og de er ikke smart nu, for du har lidt parodontoseproblem. Så de kan gøre det endnu Nå, det vil sige, at jeg børster alt for dybt i tændekød. Okay. Jeg synes, vi kunne prøve med Gnue-metode, som man skal gøre faktisk fra den her side af tanden. Og så skal vi skal placere tandborstning vandret. Okay. Og så først. Og så giver jeg ligesom nogle små runde bevægelser. Ligesom for eksempel, du vil prøve at viske nogle små ting som viskelæder. Ja, okay. Ligesom nogle små runde bevægelser. Og så det skal her pege lidt Skal eller hvad? apikal retning. Nedad. Sådan. Så. Nå, okay. Ja, når vi siger, at jeg laver alt for større. Ja, du skal lave nogle små cirkelbevægelser. Mm-hmm. Det er ligesom du bruger en viskelæder, Ja. og du prøver at gøre nogle små ting. Og så drejer jeg vel hele vejen. Og så starter du også den anden side. Herfra. Og så til fronttænderne. Og så det samme. Og når du skal gøre den indfra, du gør det bare det samme. Og det fronttænderne, du må gerne bruge tandborstning lodret. Ja, okay. I lodretten. Mm-hmm. Så du kan fjerne det. Yes. Du skal være opmærksom på at ikke røre så meget ved de gengiver. Du skal bare røre ved kanten. Nå, okay. Så du fjerner alle de madrester derfra, uden at røre så meget ved gengiver. Okay. Ja, og så når vi er færdige med det, så skal du prøve at fjerne madrester fra tyggeplader. Og det er jo nemmere, fordi så skal du ikke fokusere så meget på, hvordan din tandborstning det er bare... er placeret. Så du borster bare med rundbevægelse. Nå, også rundt? Ja, rundbevægelse. Ja, nemlig fordi jeg kunne se, at du gjorde det sådan. Ja. Og det er måske ikke så smart. Nå, Du kan også bare lave rundbevægelse. Okay. Som de er også nemme. Og det samme i lodretning herfra. Okay. Fordi jeg har set, at du gør det sådan der. Her så... Og du kan se, du kan se, hvis du gør det sådan, så du trækker din tandkød tilbage. Så du skal bare prøve at gøre det sådan. Okay. Og det samme i overkage. Ja, det er det. Så jeg synes, vi skal lige prøve en ny teknik og se, hvordan det går med din tandkød. Yes. Har du nogle spørgsmål? Er det noget? Hvad med elektrisk tandbørste? Elektrisk tandbørste? Ja, de er sådan fordi jeg har sådan en roterende, så bliver jeg taber også. Ja, og du bruger faktisk begge to, ikke? Hvad siger du? Du bruger faktisk begge to, elektrisk og så almindelig. Ja, det skal
finder en elektrisk tandbørste, så vi kan også se, hvordan går det med det. Yes. Yes. Ja.